Jo folkens, Maxe her, og velkommen til en ny Fortnite Battle Royale video. Jeg håber alle sammen har det rigtig godt. Der er blevet leaket et nyt sommer legend pakke, som kommer til Fortnite. Muligvis, jeg ved ikke om det er i morgen, eller hvornår det kommer ud, om det bliver en uge. Det er i hvert fald blevet leaket, og der er nogle billeder og videoer, jeg skal vise med det. Og så kommer jeg også til at se et mega fedt squad game, og så vil jeg også lave et giveaway på den her pakke her. Fordi I kan nemlig deltage, og så den dag pakken kommer ud, der finder jeg simpelthen vinderen af selve pakken. Så jeg kommer til at fortælle jer efter introen, hvordan I deltager i den her giveaway. Så skete det endelig. Mit nye merch, Big Banana Merch, er lanceret. I kan få den i t-shirt i hvid og sort, i hættetrøje i hvid og sort, plus I kan få jeres eget navn på ryggen med 33, hvis det er noget, I gerne vil have. Det kan findes på www.maxa.dk, ellers er der link i beskrivelsen. Hashtag reklame for mig selv. Endnu en gang, tusind tak til alle dem, der køber mit merch. Først og fremmest, folkens, så vil jeg lige lave reviewet på selve leaked skins, som kommer i den her pakke. Og det første skin, der er her, det er selve den her banan her, som er lidt mere lys, pillet banan her i nogle badeshorts, så lidt sådan sommerlook-agtig. Mega fedt. Jeg skal 100% have det her bananskin, og jeg kommer til at fortælle jer om, hvordan I kan deltage i den her giveaway på, på den her sommerpakke, efter de her skins er blevet vist. Og så skal jeg nok lige forklare, hvordan I kan vinde det. Men de ser altså sådan her ud, at der er en fed backbling der til. Han har nogle solbriller. Og det andet skin er det her. Der kommer tre skins i selve pakken, af hvad jeg forstår. Og det er sådan lidt mere, hvad skal man sige, party, lidt slik. Sådan, jeg ved ikke, hvordan man lige forklarer det der. Har sådan, ja, det ligner sådan en slikkepind backbling-agtig. Slikkeskin, sour swill, det giver også mening, sådan sur slik-agtig. Så har vi det tredje skin her. Altså, jeg køber kun den her pakke på grund af bananskin. Det er helt klart den fedeste i det her. Men det er jo kun win-win. Den skulle vist koste 2.000 V-Bucks. Så får du tre skins, af hvad jeg forstår. Og du får backbling og forskellige styles osv. til dem som her. Det er okay skin. Jeg synes sgu, bananskin er det fedeste her. Jeg har sådan en hoodie, man kan få over her. Det er nice nok, så man selv ikke kan vælge, hvad man vil have. Der er Fortnite Classic Bundle. Den her pakke er allerede kommet. Det er Classic Bundle-pakken. Den er allerede kommet med de her tre forskellige skins, så den kan vi næsten lige springe over her. Og vi har dansen her. Pickaxe der. Jeg tror faktisk, vi har den. Men vi har i hvert fald skinnet her til at starte med. Og hvis I vil have muligheden for at vinde den her pakke her, så for det første, så skal I like videoen. Som nummer to, så skal I selvfølgelig smide en kommentar nede med, hvorfor I skal vinde den her pakke. Som nummer 3, så skal I selvfølgelig subscribe til min YouTube-kanal. Som nummer 4, så skal I gå ind og bruge min supporter-creator-kode trits_maxa33. Og som det aller sidste, så skal I gå ind og følge min Instagram. Det er René_Berlesen, der er link i beskrivelsen. Og så får I muligheden for at vinde den her sommerpakke, når den kommer ud. Så held og lykke til alle sammen. Jeg pikker ikke sådan. Men jeg har faktisk et problem med, at jeg taler for meget. Kan hun høre dig, eller hvad? Ja, jeg har også autisme. Så derfor du taler meget, eller? Jamen, jeg tænker meget, fordi jeg har autisme. Det giver også bare god mening, ikke? Ja, det, jeg har ikke lige styr på det. Har du ikke styr på mig? Jeg tror du har styr på andre børn. Åh, oh, der er en her. Han er nede. Det er en eller anden russisk. Det er boss. Det er boss. Og det er din granater, ikke? Jo, bare roligt. Øj, Max, jeg nogle gange, ikke? Så tænker jeg, hvordan fanden har du ikke 5 millioner subscribers? Det ved jeg ikke. Det er ikke så mange i Danmark. Ja, det er faktisk rigtigt. Der er faktisk 5 millioner i Danmark. Hvis du taler engelsk, ikke, det skal du ikke gøre, for så kan jeg ikke forstå dig. Så kan jeg ikke forstå, hvad halvdelen af det, du siger. Ej, jeg tror faktisk, jeg begynder at streame engelsk nu. Nej! Så gør jeg bare en... Hello and welcome to the stream. Yes, yes. And today we are going to play Fortnite. Jeg overvejer faktisk at skifte min YouTube-kanal og alt til engelsk. Skal jeg gøre det? Nej, hvorfor ikke? Du skal lave også en YouTube-kanal på engelsk. Du skal lave sådan også en YouTube-kanal. Jeg har minis til dig, Steven, her. To minis her. Nej, tak, tak. Ej, easy, Rexy. Du behøver ikke... Easy, stille og roligt. Ikke så meget snak der. Folk lige bliver også trætte af at høre på det. Nu begynder jeg at græde. Altså, hvis ham der, han mailer sig selv. Det er folk. Prøv lige at se, hvor hans mates er. Prøv du ikke lige. Dreamsniper. Der er B-shield her. Den sidste her nu. Der kan vi altid hoppe tilbage. Bare, vi fyrer bare high ground op på den. Så Nate er ned til den. Vi kommer jo ud af zonen der, gør vi ikke? Ja, men Nate er ned til den. Så
Dronen skader kun én. Nå, du er en! En, nice. Vi kan bare tage launchpadden op i her igen. Hvordan går det? Det går rigtig godt, Superhøen. Hvem vil hjælpe mig med op på mit tors resup? Skriver Henkel. Hvor mange måneder er du oppe på? 23 eller hvad? Hvad? Nej, hvad? Du er til zonen. Jeg er nødt til zonen. What? Ikke en. Nå, det var jo en meget interessant kamp. Ja, det var nemlig Stevens første game, eller første øl. Men var det ikke godt, jeg kunne have byttet den 33 gange, Max? Det var vildt. Vital, det ligner jo sig selv. Skik ind her. Ja, det er ikke bare noget, altså. Godt kram videre med nogle nades. Det var mig. Er der nogen, der har... Ej, der er kun bitchyld her. Åh, oh, der er en her. Med. Ikke. Hvad siger du? Hvor er smates lige henne, man? Er det ikke i nærheden her? Jeg tror, vi har dræbt tre. Jamen, der var nemlig en til. Jeg ved bare ikke lige, ja, hvor han er. Og der er vi ikke dræbt 3? Jo, det tror jeg. Det står der i hvert fald. Nej, der står vi kun dræbt 2, har vi? Der står vi og dræbt 3. Det er fordi, den er bugget nogle gange. Jeg prøver lige at skyde herovre, det kan være han herovre. Maxa? Ja, oh, han er herinde, han er herinde. Jeg tror, min børnemund forsvandt. Åh, det var godt. Han har minis til jer. Ja, au, det er krab. Jeg holder bare minis nu. Der er medkæt her, hvis der er... Hvad er der også mini her? Jeg holder minis nu. Her er der mini her. Hvis der skal du også bruge Frankers Faces. Så kan du få sådan 40 gratis emotes med dem. Maxa? Ja? Men jeg egentlig godt lige spørge noget. Hvorfor var det egentlig, du afslog det der med flames? Var det ikke noget med, de har spurgt om du job? Oh, der er nogen her, der er nogen her. Der er en her, derhen. Han er low. Misa, on the way. Han er med. Pigget, der. Må jeg få det? Maxa? Ja, hvad? Jeg er lige... Jeg er gang med at fight. Hvad siger du? Du kan bare lige fight. Jamen, der... Hvad siger du med flames? Men hvorfor var det egentlig, du afslog? Var det ikke noget med, at... Fordi at jeg får ikke noget ud af det. De får reklame ud af, at jeg er med i den. Får du ikke penge af det? Nej. For intet. Jeg skulle arbejde for dem, content creator, så skulle jeg lave video for dem, som jeg får 0 og nix for. Det gider jeg ikke. Så skal jeg jo ligesom lægge min YouTube-kanal til side. Og så fokusere mere på deres, og så det, jeg får ikke nogen penge eller noget ud af det, så er det sådan... Så kan jeg ikke se, så er det kun win-win for dem. Okay. Så det er sådan, det var derfor. Det var noget andet, hvis jeg fik penge for det. Fordi der spiller er nogen deroppe? Ja, det kan jeg ikke svare på. Du ved det? Nej. Det var bare lige... Åh... Max ødelægger bare alt her, eller hvad? Mm. Jeg sidder her med 2 kills. Men jeg har godt fået et kitty shotgun, hvis du får noget. Nå, det er henchman. Ja. Maxa? Ja. Så er der blevet købt løs. Tak for det. Ja, hvis jeg må få den anden der. Jo, Tina, tak for. Hvis jeg må få den der gun der. Det roterer på. Det tager bare kort her. Tusind tak, Tina, for at købe merch. Flames Maxa, XD mand. Jamen jeg gider ikke være med i et team, hvis de ikke kan tilføje, altså du ved.
Der skal også være fordel at være i et team, eller så gider jeg ikke bare, du ved. Så er det jo bare gratis reklame for dem. Det jeg spiller for det team, du kan se op i toppen for mit navn, ikke? Det spiller jeg for. Men de har så også grafikere, så jeg tænkte, okay, for en 10 år, så og I lov til at være med på et hold, det er sgu okay. Altså, det er sgu sjældent, det sker ikke. Ja, men det er også bare mere for min YouTube-kanal. Jeg har over 100.000, der følger mig, så er det også det. Så. Jeg ville jo forsyne mig ud af det, hvis jeg gjorde noget flimes, altså. Ja, altså, jamen, det er det. Altså, kan jeg få rockets her? Kan... Ej, jeg har ikke mere at bygge med. Rip mig, mand. Jeg pusher dem. Men hvor er de henne? De er slet ikke den vej, jeg gik. Okay. Jeg gik faktisk en modsatte vej. Fuck, det gjorde egentlig også ondt i røven af, og hoppede ud så mange gange. Hey, der er død nu. Jeg har hentet at bygge med. Skal jeg lige lave flickshot her? Jeg pikker ikke som. Jeg skal lige kaste ham ned til sin mate, hvor han hen. Her. Han kan lige få sin mate ind her. Ej, lad hans mate. Han skal lige heale sin mate. Ja. Nej, jeg skal lovskåre på den sidste. Jeg pikker ikke som. Vi får ham lige ud. Vi pikker ikke som. Nej, jeg skal lige nåskåre ham. Skal han op i luften? Jeg prøver også at nåskåre ham nu. Nu har jeg sådan en der. Her. Lad mig kom her op. Kom her hen til mig, Max. Hej, Rockets. Jeg har Rockets. Hej, Rockets. Jeg har Rockets. Jeg har ikke en skid. Max, kom her op. Så kan du nåskåre ham. Ja. Jeg tror, han prøver at komme op til dig. Altså, dræber vi ham, men han nåskåre, vi har bare... Jeg tænker, vi no-scope ham. Jeg har et skud tilbage her. Er I klar til at lave det 360? Wow. Jeg dør til zonen snart. Wow, der er også et andet hold. Har I Chuck? Nej, hvad hedder det? Rockets? Nej, det er ikke engang den sidste person. Har I Rockets? Oh! Hey, jeg dør her. Har I Rockets? Jeg bliver nødt til det, ellers vil jeg dø. Der er ikke nogen af jer, der har Rockets, vel? Nej. Oh. Jeg skal til zonen nu. Ja, tjok. GG's, motherfucker! Jeg fik ham lige i hovedet. Nå, må du lige være ham, man. GG, man. Okay. Max again, yeah. Max again, yeah. Er vi enige eller hvad? Det er Max again. Er vi enige eller hvad?